Hej alle sammen, og velkommen til en video her på min kanal. Der har min lillebror Mathias med. Hallo. I dag der skal vi lave en taste-test, hvor vi skal taste de her mini gumballs og de her Doritos. Og de skulle være virkelig stærke. Så lad os se, om de er det. Hvad synes du, vi skal starte med? Jeg vil nok sige gumballs. Så gør vi det. Ja. Egentlig dem her. Jeg tror, man skal åbne her. Vil du prøve at åbne den? Sådan pres, tror jeg. Jeg tror faktisk bare, man skal den her. Der er sådan et hul. Prøv at hælde ud i din hånd. A few moments later. Wow. Okay, jeg tager lige en af dem. Jeg fik lige en orange. En grøn. Det smager sådan. Jeg ved ikke, hvad min smag er. Det er sæbe. Sæbe. Hvad giver du den? Jeg vil nok sige 7 ud af 10. Jeg tror, der er forskellige smage. Den er gule vil jeg nok give 3 ud af 10. Den smager sådan mærkeligt. Det næste, vi skal taste er de her Doritos. Yummy. De lugter sådan af pizza. Pizza. Skal vi taste den? Ja. 3, 2, 1. Jeg synes kun, det smager pizzadej. Sådan lidt tør næsten pizzadej. Jeg synes, det smager sådan. Og nu kommer jeg lige til. Jeg vil ikke sige, de er vildt stærke. Der står også alt muligt på sådan kinesiske eller japanske. Kan jeg forstå. Jeg vil ikke sige, de smager sådan sygt godt. Ja, det vil jeg. Og de er heller ikke særlig stærke. Så jeg tænker, at jeg giver dem 5 ud af 10. Jeg giver dem nok 8,5 ud af 10. Hvis I gerne vil se flere taste, så husk at Like og subscribe. og så ses vi lige bare i min næste video. Hej hej.